SIF udbyder en certificeret 4-årig systemisk narrativ uddannelse, der fokuserer på individuel terapi, parterapi og familieterapi. SIF er et institut med en lang tradition og historie. En af vores stærkeste værdier er, at al teori skal trænes og funderes i praksis. Vi tror på, at forskellighed er berigende, og at man bliver særlig kompetent, når man kan lade sig inspirere af forskellige terapeutiske retninger, uden at forkaste sit eget ståsted. Derfor arbejder vi bevidst med, at den studerende skal finde sin egen personlige stil som terapeut. Teoretisk tager SIF udgangspunkt i tænkere som Gregory Bateson, Michael White, David Epstein, Jerome Bruner og Michel Foucault. SIF ønsker at give en bred vifte af viden og færdigheder til at arbejde med mennesker, der står i en svær periode af deres liv. Systemisk teori gør op med ideen om, at terapeuten er ekspert på klientens liv. En person kan ikke være ejer af et problem. Det er mere et spørgsmål om, hvilken sammenhæng problemet optræder i, om hvordan vi forholder os til hinanden og påvirker hinanden i familiens system. I det narrative perspektiv får livet mening gennem den måde, som vi fortæller os selv på, og den måde, vi bliver fortalt på. I narrativ terapi adskiller vi problemet fra personen gennem eksternalisering. Det giver mulighed for, at vi kan udvikle os væk fra ideen om, at problemer bunder i indre omstændigheder. Vi lader os inspirere af perspektiver, der danner bro mellem nyeste hjerneforskning, tilknytningsteori og udviklingspsykologi. Af mentalisering, som kan hjælpe os til at støtte mennesker i at kunne forstå egen og andres adfærd. Vi arbejder med en tilgang til traumer, der kan hjælpe mennesker til at genetablere fornemmelsen af sig selv. Vi anvender forskellige parterapeutiske metoder, som kan skabe en ramme, hvor par kan tale fra hjertet. For at blive en dygtig terapeut med et stort mulighedsrum, skal man kende sin egen historie og bevidst arbejde med at give det svære og det vigtige en placering i livet. Derfor rummer uddannelsen obligatorisk egenterapi, hvor man arbejder med egne fortællinger i et nænsomt og læringsorienteret miljø. SIFs lærerstab er kvalificerede terapeuter og psykologer. Vi har 2 gennemgående undervisere, der følger de studerendes faglige og personlige udvikling tæt. Samtidig har vi en række undervisere, der alle er passionerede omkring deres specialefelt. SIF er et certificeret institut. Hver 4. år gennemgår vi en ekstern evaluering. Uddannelsen kvalificerer til et direkte medlemskab af Dansk Psykoterapeutforening og titlen Certificeret Psykoterapeut. Et studieår består af 8 moduler. Der undervises fredag til søndag med internat. Prisen på uddannelsen indeholder egenterapi, undervisning, kost og logi på alle moduler, supervision og eksamener. Eneste ekstraudgift er bøger. Instituttet holder til på et dejligt kursussted på Fyn med en hjemlig og imødekommende atmosfære. Kursusstedet giver optimale rammer for både undervisning, fordybelse, samvær og alenetid. Det omkringliggende landskab giver rig mulighed for f.eks. gå- og løbeture. Vi lægger vægt på, at de studerende kommer til et sted med fokus på dejlig mad, gode værelser og smuk natur. Vi glæder os til at byde dig velkommen på SIF. Læs mere på sif-udd.dk